God aften, Joy. En fantastisk aften, og dejligt at se dig. Hvordan er det at være her i aften? Jeg er simpelthen så nervøs, hvis jeg skal være helt ærlig. Men jeg er klar til at melde tilbage, så jeg opfatter lidt som, at jeg melder mig til tjeneste igen. Og så er det jo for dig en stor aften at skulle herinde i palæet og møde den kongelige familie. Hvad glæder du dig allermest til i aften? Og jeg glæder mig til at finde ud af, hvordan det hele foregår i virkeligheden. Og så glæder jeg mig også alle talt til bare at se mine kollegaer igen. Der er rigtig mange af dem, som har sendt mig rigtig mange hilsner. Jeg har snakket med, at de har støttet og været et fantastisk team. Så jeg glæder mig i virkeligheden også bare til at møde mine kollegaer og sige tak for støtten. Og nu er jeg klar til at yde mit bidrag igen. Hvad er det for en tid, du har været igennem, og hvad er det, du ser allermest frem til her i 2020? Jeg ser allermest frem til at være med til at have den samtale med danskerne om, hvordan vi udfolder os som mennesker. Fordi at både når livet er godt, og når livet er skidt, så tror jeg ikke, jeg er den eneste, der har de her oplevelser med, at så gælder det altså om at være der for hinanden, og finde en måde at udfolde sig på som menneske. Livet skal leves, det kan ikke gøres om igen. Vi hører, hvor din kjole er fra, Tjør. Det er min mor, der har syet den. Hun er uddannet skrædder. Så det har været en rigtig dejlig ting at kunne lave sammen med hende.